dag, der står vi. Det er havetraktor, og det er bare fedt. Vi skal lige den der gule go-kart bag efter. Og jeg tænker, vi vil fjoller i hele det her. Og i alt det her jord. Så, mest det her. Ja, og i det derovre. Vi kan sgu da ikke køre det, hvis jeg skulle da fest. Nej, vi gør. Jo, vi gør! Nej. Okay. Så er det, vi har gjort. Kom. Lad os gøre det. Hvad laver du? Fedt jord. Victor, det var du ikke. Victor! Så vi kan se, at det er lidt bøvl med dine to. Ud af traktoren! Tak, nu kører jeg! Der er glasskov lige der, Victor. Hvad? Der er glasskov lige der, du er massen ved at få sin hoved. Din fucking spas! Ah, for fuck. Du tager lige. Du var bare lige, varme op. Victor, du skal sidde bagpå. Mads, du sidder bagpå. Nej, fordi Victor ved ikke, hvad vi skal. Du skal bare have den længere tilbage. Kom, vi kan sgu få den længere tilbage. Ja. Så er det dig, der sidder på den. Okay. Så bare bakke dem helt over til hullet. Op her, som I kan se, og det er selvfølgelig nogle psykopater, der gør det. Det gør I så ikke. Så kører du ned. Okay, så I skal køre derover. Okay, husk, I skal bare lige huske og like og subscribe. Abonnent og skriv lige en kommentar om vi skal. Hvis vi får 500 likes på den her, så laver vi en ny. Og så kan det være, at de der to psykopater, der ikke... Eller måske er de gode til Rocket League, og måske er de ikke gule. Så skal vi lege de dårlige. Rocket League. Så husk at skrive en kommentar om, I synes, at vi skal spille Rocket League eller Farming Simulator 17 eller Wreckfest eller... Ham ved vi ikke, hvem var. Hvis de overhovedet hørte ham. Måske vi spiller GK. Ja. Hvem ved. Hvis man får 500 likes på den her. Eller 1000 likes. Så spiller vi GTA. 100 likes. Hvis vi får 100 likes,
eller vi, mig og Mads, hvis vi får dårlige, vi er til Rocket League. Og hvis vi får 500, så skal vi spille Wreck. Eller skriv en kommentar, hvad vi skal lave næste. Skriv en spil, kommentar. Ja, hvad vi skal spille. I kan vælge imellem. Roblox, Wreckfest, GTA, Farm Simulator, 17, eller Wreckfest. Ja, eller Among Us. Eller, ja. Among Us, det kommer vi ikke til at spille så meget. Eller Rocket League. Men vi kommer til at spille. Altså, så kan jeg, så hvis det er Mads, du køber en til kontrol, så kan vi alle sammen spille. Vi køber en til kontrol. Ja, ja. Og vi er lige til noget sejt. Og jeg er den bedste. Alle dem, alle jer, der kender Rocket League. Så like. Hvad for en rank er I? Hvad for et rank er I inde i competitive? I skal slet det der. Skriv en kommentar om det. Nej. Peter, du skal se noget af din dumme kamera, mand. Jeg er bare en god en. Du skal lige give mig nogle skudbider. Tak fordi I så med på den her video. Husk, like og subscribe. Og alt det der. Og så er videoen færdig for i dag. Så husk at skrive mere, hvis I gerne vil have Rocket League. Eller Among Us, eller alle de der spil, vi lige har sagt for ca. 30 sekunder siden.